Ja, vi har solsystemet inden for astronomi. Første punkter er solsystems opbygning over planeter. Og for ca. 4,6 milliarder år siden i vores galakse, Mælkevejen, kollapsede en lille del af en gigantisk sky af støv og gas. Her var der molekyler og atomer, som senere blev til byggeklodser for både stjerner, planeter og alt det liv, vi har her på jorden. Det var i centrum for en sådan sky af atomer og molekyler, at solen blev til. Længere væk fra solen, hvor temperaturerne var lavere, blev planeterne dannet. I vores solsystem har vi 8 planeter: Merkur, Venus, Jorden, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus og Neptun. Pluto, der dengang blev anset for at være en planet, er i dag kategoriseret som en af solsystemets 5 dværgplaneter. Udover solen, planeter og dværgplaneterne består vores solsystem også af måner, kometer og asteroider. Solen, det er stjernen, der er centrum for vores solsystem. Den befinder sig i en af Mælkevejens arme og udgør 98,8% af solsystemets masse. Planeterne udgør altså kun 0,2% af massen i vores solsystem. Selvom solen er en såkaldt gul dværgstjerne, hører vores solsystems stjerne blandt de 5% af Mælkevejens største stjerner og er 333.000 gange så stor som Jorden. Merkur er den mindste blandt vores solsystems planeter. Den er ikke noget, er næsten ikke særlig meget større end månen. Og Venus' varme temperatur skyldes, at Venus' atmosfære stort set kun består af CO2, der er en drivhusgas. Det vil sige, at varmen bliver holdt inden for atmosfæren, ligesom i et drivhus. Jordens afstand fra solen, dens tyngdekraft samt jordens atmosfære er alt sammen med til at skabe betingelserne for flydende vand. Cirka 2/3 af jordens overflade er dækket af vand. På Mars er der fundet små mængder af vand, der flyder på Mars' overflade, som er en essentiel betingelse for liv. Der er dog næsten ingen atmosfære på Mars, hvilket menes at være grunden til, at det er vand, som formentlig engang var at finde i floder og søer på Mars' overflade for længst er fordampet. Jordens rotation. Tidligere troede man, at jorden stod stille, og at stjernerne sad fast på nogle såkaldte sfærer, som roterede om jorden. I dag ved vi, at stjernernes tilsyneladende bevægelse skyldes, at jorden roterer om en akse gennem Nordpolen og Sydpolen med en omløbstid på 23 timer og 56 minutter. Forlænger vi jordens akse ud i rummet, får vi den såkaldte verdensakse. Det ser ud som om alle stjerner roterer omkring denne akse. I virkeligheden er det naturligvis jorden og dermed os, som roterer den modsatte vej, og stjernerne, som står stille. En enkelt kraftig stjerne ser altid ud til at være på samme sted. Det er Nordstjernen, som tilfældigvis befinder sig tæt på verdensaksen. Som sagt roterer jorden om sin akse med en omløbstid på knap 24 timer. Samtidig med denne rotation bevæger jorden sig i en ellipseformet bane rundt om jorden. Her er omløbstiden cirka 1 år eller lidt over 365 døgn. Jordens ellipsebane omkring solen fastlægger en plan i rummet, som kaldes ekliptikers plan. Hvis jordens akse havde stået vinkelret på denne plan, ville solen altid have stået lodret over ækvator, og der havde ikke været forskel på årstiderne. Sådan forholder det sig imidlertid ikke. Jordaksen har godt nok en fast retning i rummet, men den hælder omkring 23,4 grader. I sin bane omkring solen vil jordens nordlige halvkugle sommetider være tippet ind mod solen, og et halvt år senere være tippet bort fra den. Vi skal huske, at jorden hele tiden roterer om sin akse. Planeten tættest på jorden er månen. Den bevæger sig i en ellipseformet bane omkring jorden, og når den er tættest på jorden er afstanden ca. 356.000 km. Og når den er længst væk er afstanden ca. 406.000 km. Månens omløbstid i dets bane omkring jorden er ca. 27 døgn, tæt på en måned. Det er nemlig månens omløbstid, der danner baggrunden for årets inddeling i 12 måneder. Månen og månens faser. Hvis man kigger på nattehimlen en tilfældig nat, så vil man finde ud af, at den ikke ser ud som, hvis man kiggede på den for eksempel 10 dage siden. Det skyldes, at vi altid kun ser den del af månen, som bliver lyst op af solen. Og eftersom at månen skifter position, som tiden går, så vil solen lyse forskellige steder på månen. Det er også det, man kan se på billedet. Blandt andet ved punkt 1 bliver månen lyst op fra den side. Det vil sige, at den anden side vil vi ikke kunne se, da den er helt kold og mørk. Og hvis man tager ved punkt 5, så vil man kunne se, at der bliver hele den side lyst op af solen. Det er også det, at vi ser som fuldmåne.
solformørkelse. Når der sker en solformørkelse, så er det fordi, at månen bevæger sig ind mellem solen og jorden, hvor den spærrer for solens lys. I sjældne tilfælde sker der også det, vi kalder for total solformørkelse, hvor månen dækker for hele solskiven. Som man kan se på billedet, så vil der dannes total solformørkelse, der hvor den lille sorte cirkel dannes på kortet, eller på jorden. De andre steder på jorden, hvor solen stråler, slipper igennem, så vil der ske en partiel solformørkelse, da det kun er noget af solen, som vil blive dækket af månen der. Måneformørkelse. Der sker en måneformørkelse, når månen bevæger sig ind i jordens skygge. Først bevæger den sig ind i jordens halvskygge, og derefter så bevæger den sig ind i kerneskyggen. Det er også det, der sker, når vi nogle gange ser, at månen er helt rød, altså blodrød. Så vil det være fordi, at månen er rykket ind i kerneskyggen. Og vi har så om tidvand også. Tidvand er påvirket af solens og månens tyngdefelter, men i meget mindre grad af solen. En stigning af tidvandet kaldes en flod, og en faldende tidvand kaldes ebbe. Når månens tyngdefelt hiver i jordens vand, vil det ikke kun give flod på en side af jorden, men også på den modsatte side. Og imellem de to punkter vil der være ebbe, altså lavvandet. I Danmark har vi også tidvand, men i mindre grad end de steder tæt på ækvator. På nær nede ved sydvestkysten omkring Esbjerg, hvor højvand kan komme op på over 1 meter, og lavvand kan komme helt ned på -1 meter. Rekorden for højeste flod bliver holdt af Bay of Fundy i den sydøstlige del af Canada. Vandet kom op på 21,6 meter på grund af en kombination af voldsom vind, meget lavt tryk i atmosfæren og springflod. Normalt har Bay of Fundy højvand på 16,8 meter. Ved fuldmåne og nymåne forstærker effekterne fra månen og solen hinanden, og der kommer en specielt kraftig flod, der kaldes springflod. Hvis der samtidig er kraftig vind, forstærkes floden, så der fås stormflod. Der sker lignende ting andre steder i solsystemet. Ved den forenede påvirkning fra Jupiter og månerne fra Europa og Ganymedes, sker der eksempelvis en voldsom deformation af Jupiters måne Io. Måske så meget som helt op til 100 meter. Og det forårsager en kraftig varmeudvikling i månen. Derfor er Ios overflade præget af utallige vulkanudbrud. Og det var så, hvad vi havde om astronomi.